Mere end 11 millioner mennesker er flygtet fra deres hjem på grund af krigen i Syrien. Halvdelen af dem er børn. De fleste har næsten ingenting med sig fra deres gamle hjem, når de flygter. Og derfor har børnene ofte ikke mange ting at lege med. Lad os møde Nour og de andre børn og finde ud af, hvordan de leger her i byen Amman i Jordan. Der er næsten ingen legepladser i den her del af byen Amman. Men alligevel lyder det, som om der er nogle børn i nærheden. Kan du se den smalle gyde? Der er ingen biler, så måske er det et sted, hvor børnene leger. Pigen her hedder Nour. Hun er flygtning fra Syrien, og hun vil gerne lege med os. Men hun ved ikke helt, om hun vil spille fodbold eller lege med glaskugler. Det blev glaskuglerne. Men Nour synes alligevel ikke, det er så sjovt, fordi de andre børn bliver ved med at vinde over hende. Så er det godt, at der også er tid til at spille fodbold. Det er Nour nemlig rigtig god til. Fodboldkampen er slut, så vi er nu taget hen til Dansk Flygtningehjælps Klub for Børn. Der er næsten altid mange børn og sjove aktiviteter. Her er nogle børn i gang med et teaterstykke. Stykket handler om, hvad børn skal gøre, hvis de er triste, eller hvis der er andre, som ikke behandler dem godt. Og her leger de en leg, hvor man skal hoppe i sikkerhed på papirerne, når der er en, der råber hej. Nu blev der vist råbt hej. Vi er blevet inviteret med på en udflugt med klubben. Kig rundt på terrassen og se, om du kan finde nogle ting, som vi kan tage med til at lege med. De andre børn tog tørklæderne med i parken. De er gode til at lege kædefangeleg med. Synes du ikke, de skyer på himlen ser lidt mørke ud? Det er godt, at børnene også havde en tromme med. Så kan vi lave en sangleg, mens vi står i ly for regnen under træet. Udflugten slutter tilbage i klubben. Og hvorfor ikke slutte af med en fælles dans? Man bliver i godt humør af at danse, lege og fjolle sammen med andre.